Og velkommen til, hvordan man får super Bluetooth til sin telefon. Det er, når du åbner dit internet. Så skriver du det der. Så tror jeg, jeg har downloadet det, så altså jeg har downloadet, så pludselig går det ind, og så når der kommer den der frem i, og så ligger det ud på skrivebordet først, og så kører det over i telefonen. Altså kører alle dem her, dem der 4 der, kører dem over i telefonen. Du sætter den der, så et stik i til computeren, og så kommer den over til, og så lægger man ind i other på telefonen, og så skal du bare installere det på telefonen, og så er det faktisk færdigt. Nå, det er faktisk egentlig. Nå, men der var jeg her.